Før der begyndes, slukkes for hovedafbryderen, og stikket tages ud af stikdåsen. Bagpanelet og dækpladen skrues af. Stikket frigøres. Og skilles ad. Fjederen løftes af. Herefter kan gearmotoren trækkes ud, og en ny kan sættes på plads. Monter fjederen. Samle stikket og fastgør det i maskinen. Herefter kan dækpladen og bagpanelet sættes på igen.